I dag har vi taget første spadestik til udvidelsen af Plejecenter Christianshave, og det er jo et udtryk for, at der kommer flere ældre borgere til her i kommunen. Udover at vi bygger flere plejeboliger, så bygger vi faktisk også nye lokaler til vores hjemme- og sygepleje. Og det er et udtryk for, at vi gerne vil give dem nogle gode arbejdsforhold, og selvfølgelig også sørge for, at der er kapacitet nok til at tage sig af alle i hjemme- og sygeplejen. Udover plejecentret bag mig, som jo er helt unikt i og med, at det er delt op på midten, der er en kommunal del og der er en privat del, så arbejder vi også på at få et friplejehjem til Havdrup. Både for at give et lokalt tilbud og for at sikre endnu mere valgfrihed i Solrød Kommune.